Og hvad så, folkens? Her er Awesome Guy DK her. Og her har vi så Flunken, en A-vagt. Han er faktisk ret sej, ret nice, kan man kalde det. Øhm, så det er bare fedt. Og ja, i dag skal vi bare gå lidt rundt og sådan noget. Nu lige se. Okay, han er ikke hernede mere. Godt. Eller, jeg ved ikke hvor godt det er, men der var der så en, der slog mig, og han blev dræbt af vagtbotten, som I kunne se. Og så det blev bare dejligt. Okay, han løber ikke efter mig simpelthen. Rip, der døde jeg så. Spørger jeg lige. Ja. Jeg håber bare ikke, at det var en vagt. Fordi så er det sgu ikke så godt. Men vi køber lige en pickaxe igen. Som I kan se herovre, jeg har 10 mil. Og der fik jeg så vagt på den efter mig, så ja, det her trick kan man lige. Og så får man ikke vagt på den efter sig mere. Så det var nice nok.
Jeg går lige hen og ser, hvor mange points jeg har. Jeg har 3, så vi kan lige gå hen og købe sådan der. Nogle 3 diamond-buletter. Og efter jeg har brugt dem, så ja, så går jeg hen til min celle og skal høste. Hvad får jeg? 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 Lige lidt penge. 11k igen. Men her tidligere i dag, der fik jeg to jackpots, som er 1 million. Men dem fik jeg desværre ikke på record. Så det var godt nok ærgerligt. Så løber vi lige ind. Så fik jeg også lige lidt mad, så jeg kunne regenerere. Må lige se kage. Ja, det kan jeg. Godt. Så jeg kan så tage at skrive skråstreg heal hver time, og feed hver time, ellers er det hver halve time. Facts. Løber vi lige hen til min celle. Får lige det hele loadet. Sådan der. Yes. Og som I kan se, så er der en del jeg kan høste. Hvor mange FPS kører jeg med? Og 18 stykker lige nu, men yes. Fordi men jeg kører stadigvæk sådan okay clean. Så det var godt. Jeg ved faktisk ikke hvorfor jeg har det der oven, men jeg bruger dem næsten aldrig, så. Men ja, jeg har 4 double chests med seeds, og den her, som jeg er i gang med at fylde op nu, til en bestemt vagt. Og jeg mangler kun 10 mil. Nej, 9,9 mil. Så kan jeg rank op til A+. Og det bliver bare awesome. Og selvfølgelig, det skal jeg nok få på cam. Eller nej, på record, mener jeg. At jeg ranker op og sådan. Og så aftaler vi lige, og så skal jeg nok lige aftale, at jeg snakker med nogle af mine venner, og måske nogen allerede i A+, som kan vise mig rundt og sådan. Som jeg, altså, hvor jeg kan få det vist. Hvor de viser jer i princippet, og mig, hvor de forskellige ting er. Nu hvor jeg også er mafia, så kan jeg også komme hen og få et mafia plot, som jeg godt vil have. Så det var dejligt. Okay, det gik lidt hurtigere ved at høste på den måde, så ja, det gør jeg bare lige. Ja. Godt. Så skal vi lige op på øverste etage. Og jeg har lidt hoppers her til at gemme nogle ting, men jeg har næsten ikke noget i dem. Så jeg overvejer lidt, om jeg skal rive dem ned. Men det lader jeg lige være med for nu. Så det
planter vi lige herop. Så fik vi lige skaffet os 3 stacks wheat. Og det crafter jeg selvfølgelig om til høbeller, som jeg plejer, fordi det fylder meget mindre. Og så hvis der ikke kommer ransagning selvfølgelig, så så tager jeg og vil fylde den her chest op. I hørte rigtigt, at jeg vil fylde den op. Yes. Okay, der høste er så lidt en forkert, men yes, screw that. Det gør jeg sammen her, men okay. Men så tager vi lige det her wheat herindfra. Okay, hvornår kan jeg tage de forskellige kits igen? Kit Emerald kan jeg om 12 timer, eller 12,5 time, okay. A-Mafia, fail. A-Mafia kan jeg tage om halvanden time. Så det er dejligt nok. Ja. Så laver vi lige lidt over 20 næsten 20-30. Ja, faktisk 30 høballer. Og 5 wheat til års. Dem putter vi derind. Og bum. Min plan er, at jeg skal have alt det der er fyldt med brød. Den er fyldt med høballer. Og det er fyldt med wheat. Og så kan jeg jo så tilføje en ekstra række høballer, hvis det er det jeg vil. Hvor det altså sådan til det ender med at være to rækker wheat, 2 rækker høballer og 2 rækker brød. Men det har jeg så valgt ikke at gøre lige nu. Så har vi lige lidt narko her. Lad mig se. Lad mig lige se om nogen jeg har skypet med, de er online. Det var ikke ham. Det var ham. Fishercraft. Nej, okay, godt. Eller ikke godt, fordi at never mind. Men jeg skulle bare lige se om de var online. Og ja, jeg har lavet en bande der hed YT'er, altså YouTuber. Og hvis vi lige klikker bande info, så kan I se offline medlemmer Anna. Og ja, det er hende der, som har sin channel der hedder det er hende. Det er en YouTube kanal. Jeg invitede hende til min bande her under hendes stream, og så valgte hun at join. Så det var fedt. Så fik vi det i hvert fald en medlem. Og der joiner Chris Harbo, og planen med den her bande, det er, at der kun må være YouTubere med. Altså små YouTubere og sådan noget. Ja, han hed Christoffer i virkeligheden. Hvis det var det, hvis der var nogen af jer, der undrede sig. Rip. Så skrev han suicide. Kan være, at han var trap eller sådan noget, men eller mangler mad eller sådan noget stof. Men ja, et stress. Tak for hjælpen. Og også tak for hjælpen til din fætter, at I gad at lige at komme herover med min seeds, fordi at jeg har haft de fleste af mine seeds over i et stress celle til opbevaring, hvis der nu skulle have været kommet rensning og sådan noget. Apropos rensninger og det, så det her sort, det var meningen at jeg skulle sælge det, men det fik jeg ikke solgt.
Så det lægger vi lige ind til opbevaring, fordi at det er Sharpness 2 og Fire Aspect 1, mener jeg det var. Men ja, jeg gider ikke til at gå hen og kigge igen. Men det var der så en, der gad at købe for 3 stacks brød, men han prøvede bare at trap mig og sådan noget, så jeg blev ved med at dræbe ham. Og til sidst kom jeg så ud af en celle. Skriver lige til ham der Estreas, at jeg recorder. Yes. Han har celle herinde. Og hans fætter har herinde. Estreas, han har celle her. Men altså chest room på den her etage. Og som jeg ved, så har A jo celler herop. Og derop har han en kaktusfarm. Og nede på sin anden etage har han også kaktusfarm. Og herinde på en fætters i hans fætters celle er der kun narko. Ja. Så det er jo bare stille og roligt. Og ja. Og håber at I har det godt derude, og hvis jeg har lyst, så join. Jeg ved allerede, at der er nogle af mine venner, de har allerede joinet IP'en efter nogle af mine første videoer. Så det er dejligt nok. Ja. Vi går lige ned og kigger i PvP'en. Og som I kan se... User joined your channel. Og velkommen tilbage til Marcel. Hej. Så har jeg endelig fået unband igen. Det var det dejligt. Yes, og der var der så lige en, der joinede på TeamSpeak. Undskyld, jeg går bare igen. Nej, det er lige meget. Det er bare fordi, jeg sidder og recorder lige nu, så... Ja. Nå, det må du undskylde. Jeg sidder bare og ødelægger det hele. Nå, jeg smutter bare igen så. Okay. User left your channel. Så det... Men det var bare chill. Og jeg tror bare lige, jeg går ind under TeamSpeak'en og lige opretter min egen channel. Sådan til der er ikke flere, der kan forstyrre mig under min optagelse. Optager til YT kode. Boom, boom, boom. User joined your channel. Channel created. Ja, det var så lige en, der lige joinede det sidste stykke, inden jeg fik lavet den helt færdig, den her kanal. Så det var dejligt nok. Wow, rip. Det var så en vagtbot. Og det var bare sådan dejligt. Fordi, lad mig lige se, det var lige... Så ja, det var bare lige en, der sendte mig en IP, som jeg skulle joine. Over Skype. Men det gad jeg ikke lige nu. Nu recorder herindefra. Og Flunken, han står inde i vagtrummet. Så det hun kunne jeg ikke lige få fat i. Yes. Ja. Så det var dejligt. Skriver jeg lige til min yndlingsmod.
Men det var så lige friheden, hun joinede til. Øhm. Bum. Der døde han. Det venter jeg lige med. Hvor mange? Rip. Jeg kommer til at tage et screenshot. Men ja. Så går jeg lige ind på os i sikkerhed. Friheden. Der har vi Rexe. Whoop. Ja. Rip. Jeg kan ikke tage feed før om 8 minutter. Så jeg må lige nødt til at løbe til spawn. Fordi jeg køber lidt mad. Og der var en, der godt kan lide at slå mig. Det var dejligt nok. Vi køber lige... Jeg vil købe det der, men det gider jeg ikke. Jeg køber lige ind i Emerald shoppen. Der er lige lidt billigere. Fordi 8 kyllinger i Emerald, det koster 50, hvor det koster... Hvad? 50? Nå, okay. Jeg troede, det var billigere, men det var det så ikke. Ja. Det var jo dejligt. Og ja, ham der Simon, han var min tidligere teammate. Ja, som I kan se. Han hader mig. Hver gang han ser mig, så prøver han på at dræbe mig. Ja, men der er der ikke så meget at gøre ved. Så. Men ellers er det bare sådan stille og roligt. Men vi går lige ned og gambler lidt. Og Plut.dk, ham kan ingen EA lide, fordi han hacker. Det ved stort set alle på hele Prison. Eller i hvert fald alle EA gør. Ved at han hacker. Okay, vi tager en af hver. En iron. Boom, boom, og en boom. Yes. And så tager vi lige et tur ind hos Bob bagefter. Hvad får vi mon herinde? Tjener vi profit? Nej, det gjorde vi ikke. Men nu er vi under 10 mil. Ja, det er jeg godt klar over. Men det er primært på grund af den der Emerald Palette. Den koster nemlig 80k. Men nu er vi oppe på de 10 mil igen. Hype. Fik vi 50k der. Luksus. Og den bruger vi så lige på den her crate. Hvad får vi her? Okay. Fik vi 30k. Fik vi den næsten change hjem. Men det er også fint nok. Der er død
Der var der lige en, der døde. Bum bum. Sagde det. Så fik man lige et diamond sword. Ikke? Og det er så et mafia sword. Og der skulle jeg lige passe på med at vise det. Ja. Reparerer jeg lidt den her skål sammen. Sådan til det bliver en hel skål igen. For jeg gider kun have små ting af det. Så jeg ved godt, det var spild, men det er meningen. Fordi jeg ikke gad have så meget. Herinde, der har vi en streamer. Lunski 98. Og spørg dig selv V2. Også kaldet, og det er Iron Episatan. Smurf. Og som også filmer. Så han har næsten 500 subscribers. Eller det havde han i hvert fald sidst tjekket. Ja. Jeg ved godt hvor træls det er, men hun får sgu lige en Iron Pickaxe. Og Plut.dk V2, det er Plut.dk's lillebror. Hvis I skulle være i tvivl. Og Plut.dk han hacker. Går vi lige ned mod. Der har vi lige listvagter. Okay. Der er en CB og A-vagt. Okay. Skal også list. Rexe, hun er default. Spørger jeg lige. Rexe, hvorfor er du default? Yes. Ham der kan jeg ikke lide. Nej, der er vi Simon. Jeg vil gøre alt for at dræbe mig. Okay. Nu tager jeg lige løbet mod Mafia. Så. Men der har vi så lige Matty. Eller Matti, eller hvordan man skal udtale det. Der har vi lige de to. Guys. Yes. Hvem har vi der? Lord Fesser. Han har også en vagt-account. Og man kan se, han dyrker i hvert fald masser af weed. Og som I kan se, måske hvis I kan se det. Hvis I lige kan få den til at åbne, så I kan se det. Men jeg tror måske I kan se det. Så han dyrker i hvert fald også meget weed. Men altså jeg tænker lidt, det er jo lidt lige meget om jeg uploader den her video, på grund af at jeg gør det der, fordi det er ikke hack. Og jeg vil heller ikke gøre, det er jo det er lige meget, fordi han er heller ikke online, så. Men vi høster lige min celle igen. Og så tror jeg, at vi måske skal, altså hvor vi så selvfølgelig skal craft alt der weed om at putte de overskydende seeds i min kiste. Ja. Jeg må lige se hvor langt den her record den er blevet. Den er blevet på en halv time lige nu. Okay. Så.
Ja. Men jeg ved godt, at jeg har sagt det før i den her video, men altså, jeg mener det seriøst. Hvis jeg har lyst, så join. Hvis I kan lide Prison, så join den her. Ind på Minecraft List hjemmesiden, der er den her server som nummer 1, hvis det var. Hvor Freakville er på 20. pladsen. Så I kan godt se, at der er mange, der voter herinde og sådan noget. Ja, og der er kun et vote link. Så det er jo bare okay. Ja. Så. Men som I kan se, så er jeg næsten færdig med at høste. Så planter vi lige det her, jeg allerede skal plante nu. Og så ligger det lige oveni. Yes. Men jeg håber snart, jeg får skaffet 10 mil. Eller jeg skal faktisk bare have 10 jackpots. Altså med diamond på letter. Så ja. Så har jeg de 10 mil. Men det tror jeg ikke lige, at jeg lige får mulighed for at få. Fordi det bliver nok lidt svært at skaffe. Men her fik vi lige 17 høbeller mere. Så næsten 3 stacks høbeller. Det var bare dejligt. Så det er stille og roligt. Kit aimer 4. Okay, en time nu, cirka. Jeg ved ikke hvorfor, men der står hun er default. Hvilket hun ikke er. Er du blevet admin? Så yes. Vi går lige ind mod spawn, og så ser jeg lige, hvem der er online på Teamspeaken. Så kan vi se, hvem der altså som jeg måske kan snakke med. Yes. Festhunden. Jeg tror ikke lige det. Nej, det er en blanding af motionshunden og festtaben. Nej. Nope. Der er ikke sådan rigtig nogen, som jeg lige kan snakke med. Som jeg har snakket med før og sådan.
Øhm. Øhm. Så. Øhm. Yes. Ja. Yes. Der fik vi lige nogle seeds. Og ja. Skal lige hurtigt skynde os. Nå, der kom jeg så i jail. Det var så dejligt nok. Ja. Men jeg tror, at nej, det skal jeg ikke. Nej, det tror jeg ikke lige, at jeg skal. Den knap skal jeg ikke trykke på. Så vi klikker lige annullere. Men det her, det er min skin bagfra. Forfra. Og ja, jeg ved ikke, hvad de laver. Men de bugger så hen, eller sådan en slags bugger så sådan, til det går hen på, og står på den der sing. Ja. Jeg kan lige prøve at se om der er en anden Teamspeak, som jeg kan snakke på. Disconnected. Nej, okay. Det var så forkert i IP. Yes, joiner bare links tekst igen. Craft.dk. Connected. Yes. Så var ja. Men jeg tror bare, at jeg tager en lille tur ind på Skyblock. Jeg ved godt, det her det bliver en server, en blandet server sådan. Men så, men der blev jeg lige spurgt om. User left your channel. Okay, vi lukker simpelthen lige ATS, Disconnected. fordi det bliver for weird. Bruge ender chesten.
Så tager vi lige den her, for at dræbe den her irriterende creeper herovre. Bum. Det gjorde af. Det gjorde kraft. Irriterende med ondt. Sådan der. Så fik vi lige lidt flere kalve. Yes. Så tager vi lige en bøf. Så jeg kunne få lidt regenerering. Høster vi lige den her farm herover. Det er sikkert fordi, at der er en masse mobs, der har hoppet på den her farm, men det er lige meget. Hvad er det? Til 3 og de andre træer. Yes. Fordi her har vi nemlig vores træfarm. Med saplings og stuff like that. Vi går lige hen og spørger lige. Du tænker måske om men vi går lige hen til vores mob farm. Vi tager lige ned og tømmer mob farmen. Gør det grundigt. Yes. Og alle det der redstone glass, spider eye og glowstone sugar, ja, det får vi ud af hekse, som kommer herned og dør. Så tager vi lige de her pile. Yes. Okay. Så går vi lige til /spawn lige om lidt. Fordi vi skal lige hen til æggefarmen. Og hvor mange ægge... hvor mange kyllinger er der lige? Der... Rip. Der er mange kyllinger.
Men vores Iceland level, det er level 130. Det bliver dejligt. Nu hvor vi har 2, der kan flyve, så det kan jo meget nemt bygge. Og som I kan se, jeg har næsten 18k. Og det ender det med, at jeg får. Fordi efter jeg sælger alt det der. Se, det var 18k. Fordi så siger vi lige det der. Bum og bum. Sådan der. Hvor højt oppe er jeg? På en 6. plads, simpelthen. Øhm, 82.000 har dyr holdt. Ja. Så. Men er der noget mad, som jeg lige hurtigt kan snuppe? Vi tager bare lige noget brød. Så det bliver dejligt. Ja. Cool. Jeg må lige se, hvad det koster. For en stack. Okay. Det er lige en del mere af hvad man får ved at sælge det i shoppen. Så selvfølgelig gør vi det sådan. Velkommen til shoppen. Yes. Og nej, inden I siger det, de hacker ikke. Man kan købe fly og nogle kits og sådan noget herinde. Ja, jeg får lige nogle frame drops, når jeg er i nærheden af de der kyllinger, fordi der er så mange. Men ja. Vi står sgu da bare lige her og skaffer noget weed. Så det... Men vi skaffer lige lidt weed og nogle seeds. Seeds, som vi kan bruge til vores manuelle farm. Eller til at breed vores kyllinger. Som jeg ikke tror, at vi bliver nødvendigt for lige forløbig. Vores... Så weeden kan vi bruge til brød. Eller vi kan bare bruge dem til at breed vores køer. Ja.
Yes. Samler vi lige alle de seeds op fra vores opbevaring, som vi har. Fordi det gør vi bare lige. Så har vi brød, sådan noget der. Det er 1, 2, 3. Så tager vi lige 52 wheat. Gå hen og breeder vores køer. Og ja, det her det ender med at blive den længste video, som jeg ender med. P Dyrholdt. Sådan der. Ja. Jeg joiner lige den der NTSIP, som jeg snakkede om. Fordi så kan jeg nemlig snakke med dem, jeg er på Iceland med. Og det er jo dejligt. Fordi kan jeg jo bare lige snakke med dem også. Connected. Yes, det var deres IP. Så. Men vi har sgu da godt nok mange køer. Hvor mange køer har vi lige? Sådan 100 stykker eller sådan noget. Så. Men det er jo dejligt. You were moved. Hey. Hvad også, man? Recorder du stadig? Ja. Kæft, det bliver en lang video, jeg er i gang med at record. Hvorfor? Fordi at jeg tager den ud i et, hvor jeg også recorder ind for Prisoner og sådan noget. Ja, okay. Lige Du nu. kan jo bare redigere det. Jamen, det ved jeg. Magter han ikke? Nej. Lige nu er den på har jeg recordet i 56, næsten 57 minutter. Held og lykke med at uploade den. Ja. Den længste jeg har uploadet, den var omkring 26 minutter. Det tog 77 minutter, så. Okay. Har du set Hvad? vores ø? Er han ikke blevet meget fed? Hvad? Er vores ø ikke blevet meget fed? Jo, men hvad hedder det? Det jeg skrev til dig før i godt Dyrholdt.
Jeg ved godt, hvad det var. Hvad er det? Altså, Vi det, skal lave det der det, bilrør herude af de her lokser, der er her. Ja, Ja. ja, det ved jeg godt, ja. ja, fordi så ser det nemlig også lidt pænt ud. Andre, Det de vil- kan forresten komme hen på vores ø nu. Det ved jeg godt. Når du ved godt, man kan skrive slash island drop sådan noget. Ja, ja, og Dyrholdt har fortalt mig om det, jamen, og det var også derfor, at vi har lavet den der shop. Så det er... I know all this shit. Lol. Hvad? Bare det her... Bogmil, det aktiverer ikke de der træer, det vokser ikke op til et stort træ. What the fuck? Du burde det. Nej, det er fordi, der var slabs rundt om. Ja. Wow. Ninja. Det er derfor, at jorden... Nej, ikke gør sådan der. Væk. Prøv at sætte den igen. Og bare sætte Ja. jorden et tak højere op. Ja. Yes. Det er faktisk kun på grund af, at der er X mulig X er her egentlig. Jeg så en lige spawn over i... Hun er over ved, hvis der over ved ikke for mig sådan noget. Jeg er ved at lave Iron Farm, en der skriver. Mhm. Det var de 2 sidste. Det er muligt. Awesome. Har du ikke de 2 sidste? Super. Super, sådan der. Må jeg sige en ting til jer? Ja. I må gerne, når det er... Vi skal prøve at gøre sådan, vi skal finde et sted, vi skal lave et sted, hvor der kan spawne monster. Det har vi da allerede oppe i vores... Ja, men lave et nyt sted, hvor det er, at de ikke dør. Okay, jeg har en Vi idé. skal Og til bruge en XP. zombie villager. Ja. Vi skal lave en iron farm. Cobblestone eller... Iron. Nej, no. Skal det laves af cobblestone, eller er det ligegyldigt? Hvad mener du? Altså, Ja, hvad er Iron Farm skal bygges ud af? Lave hvad og cobblestone? Der, hvor de skal være inde i. Ja, det skal ikke være sådan en mobgrinder, mate. Vi kan også lave noget nether brick. Det skal ikke være en mobgrinder. Vi skal bruge en zombie villager. Men, Dyrholdt, Hvad? jeg tænker lidt, at hvis vi lige får det her 3 fældet og sådan noget, så hvis vi måske sænker jorden et tak længere ned. Ja, Nej. det er også det, jeg har gjort for de andre. Ja, Det ville være dumt. nej, det er jo ikke dumt. Det er det da, så kan du ikke bruge bonemøde på de der træer her. Det kan man da. Det er det, jeg har gjort. Det er jo nemt. Jamen, hvis du sænker jorden en gang, sænk jorden så prøv at boge Ja, altså, du sænker det 2 blokke, ikke også? Men hvorfor sænke det 2 blok? Fordi Det så, vil sige, så kan man ikke se jorden. så kan du ikke se... Ligegyldigt. Nej, Det er usetmæssigt. Jo. nej, En ting er, at du har ikke fly, så hvordan fanden vil du komme op? det er jo nemt. Brug lige bonemøde på det, du lige har sat, tak. Okay, så skal jeg bare lige have noget bone meal. Henter jeg lige noget. Bum bum. Hvad er det, tager sgu sin tid til? Hvad for noget? Så fælder det træ i sig selv. Hvad mener du? Nu har jeg fjernet, nu har jeg sænket jorden en gang. Ja. Så laver jeg en træfarm et andet sted, så kan I bruge den der. Yes. Jeg laver bare min egen. Ja. Men holy crap, man får nogle frame drops, når man nærmer sig kyllingfarmen. Er du gal, der er mange? Ja. Hvor mange tror du lige, der er, mand? Du Ja, ved, hvor Så mange tager der er jeg i lige det noget der. af mit græs. jeg kan lige prøve at kigge. Ja, der er sådan cirka... Det højeste, det er 1500. Jeg siger bare, jeg kan ikke bruge bommøde på noget af det, jeg har lavet derovre. 1500 Jo, entities. Den der kan vi godt.
Vis mig lige, hvordan fuck kan vi bruge bogmøde. Det var det sådan, jeg plantede det første gang. Kom her. Og så brug bogmøde, tak. 1500 var, Brug bogmøde på det træ. var det første. De der træer, de er så sarte, at du ikke kan gøre det, når der er en blok ved siden af. Eller rundt om, hedder det. Så fjerner vi bare det. Nej, hvis jeg ikke spawner dem op, så nemlig. Det er jo lige meget. Og du kan heller ikke sætte fakler, fordi så Ej, det er spawner for... det heller ikke. Det er jo lige meget. Men du har ikke godt, mate. Nej, jo. Du siger, du skal Jeg da har altid døde holde til om op. Jeg har en idé til, hvordan de ikke spawner. Eller hvordan det ikke gør noget til spawner. Jeg undrer mig bare, hvordan fuck... Åh, ja, okay. Det er fordi, jeg plantede træerne, før jeg satte slapsene. Nemlig. Jeg har faktisk en økse i hånden. Awesome, mate. Yes. Det vil stadig ikke... Og bruge lidt mere. Det var det stadig ikke plantet. Du skal måske prøve noget mere, så ja. Nej, for jeg brugte lige en stack og 2. Ja, men du har også været i mest års slaps lige ved siden af. Nej, altså... Efter jeg fjernede slapsene. Nej, fordi du klikkede sådan 2 gange, 2-3 gange, så. Ja. Det er ikke. Ja, Så er det, det slæbt ned rundt om. det er jo ikke nok. Hvad er der skal ind til? Og de spawner i hvert fald slet ikke, hvis I sætter torches ved siden af. Jo jo. Nope. Flyt dig Rolig. op. Lad recorderen komme til. Køber du ikke snart fly? Det ved jeg ikke. Det kan jeg ikke. Men det er da det er da Hvordan awesome. giver mig noget af det der bone med? Jeg aner ikke hvorfor at det ikke gider at gro. Jeg har brugt over en stack. Igen, prøv at hæve det en gang, og så går det i hvert fald. Det er nok fordi der ikke er nok lys. Ej. Træer vokser, hvor vi er. Ellers må vi bare kun plante træer om dagen. Ja. Det var en joke. Okay, Luma Place MC har lige købt... vildt meget cooked chicken. Lol. Nice. For 950. Hvad? Han købte cooked chicken for 950. Nu er der ikke mere cooked chicken. Rip. Hvad Og- sælger vi det egentlig for, kan du? 16 for 100. Ja, okay. Lol. Hvor meget købte du for? Det kan nok lidt dreje noget. Nej, jeg hørte ikke, hvor meget du sagde. Hvor mange stacks? Eller hvor mange? Ja. Lol. Han købte for... Hvor meget var det? 900 eller sådan noget. Sådan der awesome, prøv at se, så laver vi det sådan her. Men altså man kan ikke komme op. Ikke tage tingene. Hvad? Ikke tage tingene, så Skal jeg droppe dem igen? det ville være dejligt. Køber du snart fly? Det ved jeg ikke. Lol. Men guys. Ja. Man kan altså ikke komme op af trapdooren uden fly. Jo. Jo, du kan hoppe. Hop. Men okay, ikke lukke den. Ja, men. Lad mig prøve. Prøv at rykke dig. Ja, du skal nok ikke gå op, så du sagde. Nej, det kan man ikke, nej. Det er jo det jeg siger. Så kan du bare købe fly. Nej. Måske jo. Jo. Hvor meget koster fly? 100 eller sådan noget. Ja, jeg 98. Nej, det var det ikke engang. 75 plus. Okay. Omkring de 80. 86. Yes. Gør det det?
Det ved jeg ikke. Gør det. Gør det. Gør det. Intet pres, bro. Nej, nemlig. Okay, vi skal lige have noget træ. Jeg mangler træ. Hug noget. Men jeg magter ikke. Lund. Jeg magter ikke at gå op i de høje træer. Jeg kan TP derop. Okay. Man. Jeg går op nu. Ja, det var ikke mig, der sagde det. Jamen, det ved jeg godt. Nej. Hvad gør jeg? Kom til mig. Så, jeg vil bare gerne have haft det, du var deroppe, men det er lige meget. Jeg magter ikke chef for dig, eller chef for dig deroppe. Det ved Dawn, ikke? Ja. Mr. Dawn. In the house. Så har jeg lige lånt den der Diamond Axe. Mr. Dawn, du burde faktisk i stedet for dyr, så burde det hedde Dawnholdt. Ja. Men guys, jeg recorder altså stadig, så... Ja. Wow. Hold det kæft, dyr. Bare tryk hans video. Hold. Hold, Vi skal bruge noget mere sugarcane. Ja, det ved jeg godt. Har du noget på dig? Hvad? Nej, jeg har ikke noget. Årsum har heller ikke, tror jeg ikke. Nej. Jeg ligger altid midt i kisten. Ja. Der var en lille smule. Årsum, hvorfor kan du ikke godt få at til et eller andet plot, og så raider vi dem? Jo. Det kan han jo godt. Bare spørg Rexe. Okay, for at til et pot, ja. Dagen Så efter, så er der ikke mere tilbage overhovedet. Confirmed. Har I hørt, at Rexy hun er ranket op til friheden? Jamen, hvad kan man op i friheden? Det ved jeg ikke. Men hun er ranket derop, og så... Altså hun er ranket derop i friheden, og så lige nu har hun default rank. Jeg ved ikke hvorfor. Okay, vores enchantment table er op til level 18 nu. Vi skal bare bruge noget mere sugarcane, og så kan vi få det op til level 30, som vi skal. Yes. Ja. Okay, jeg bruger lige et kul til at lave noget trækul. God dag. Hvorfor bruger du ikke 3 til at lave trækul? Fordi at vi havde et kul til at lave 8 kul. Ja. Det lyder som en deal. Og så kan jeg bruge de 8 kul til at lave 64 kul. Ja. Og så kan jeg så bruge de 64 kul til at lave 8 stacks kul, hvis jeg gider. Eller hvis jeg gider. Men det gider jeg ikke. Duplicate. Jeg kan godt lide Pringles. Ja, det er duplicate, ja. Så tager vi lige dem der, og så begynder vi bare at lave det om til kul. Yes. Really? Men holy crap, der spawner ikke mange monstre hos Rexe. Ja, der spawner næsten ikke nogen her ved os. Nej, det er fordi hun tager alt. Ej. De fjernede alt, så de ikke spawner. Ja, det ved jeg godt, men... Wow. Ja, okay. Det er meget dejligt. Jeg har ikke tabt nogen frames under min optagelse. Hvordan går det egentlig med dig, Rex? I snart kaster? The fuck? Hvad? Hvad? Er dig, Rex, snart kaster? Hvorfor spørger du om det? Hvad? Hvorfor spørger... What? Nå, jeg tror, I var kaster. What the Hvor fuck? gammel er du, din dårlige børn?
Jeg er 14. Så passer det faktisk lige præcis til hinanden. What? Lige din alder. What the fuck? Bro? Ej, jeg tror faktisk godt, hun kan lide dig. Godt, du siger det. Åh, Tror du ikke også det? sikkert. Jeg har ikke mærke til sådan noget. Og så sidder der chip, hvad tror du så, jeg lægger mærke til? Det er nok ikke så smart, at du siger det lige nu, når jeg sidder og recorder, og det kommer på YouTube. Han sidder og spiser chips. Eller i kæreste. Altså, der er lidt ligeglad godt sådan her. Nej! Det gør du kraftedeme ikke. Din Ja, det gør det. chips dansker, man. He just did it, mate. Okay. 1 time og 13 minutter. Rip. Det er sikkert. Okay, jeg stopper den lige om lidt. Og så skal jeg bare lige give den et navn, og så yes. Og så bare sætte den til at upload. Kæft, det kommer til at tage lang tid. Really? Bare for at gøre, lade som om det er diskret, og det bare overhovedet ikke er. Du har chips? Ja, men lad det over være med det, og lad som om det bliver diskret, selvom det ikke bliver. Bare bid lige så stille i dine chips, og så kommer der bare en langsom lyd. Really? Nå. Hvis I vil være med til at slutte af med min video, så kom herned til ovnene. Jeg tror, han er dyrehold. Okay, stil jer lige ved siden af mig. Mange gange tak, fordi I så med. Simon! Okay, tak for I så med.